Hvad skal der ske i dag, drenge? Jamen, Benjamin skal jo synge lidt jo. Ja, eller en, så skal der lægge sidste det er på værket, så skal vi have sunget og kor. Og så skal vi have spillet guitar. Spille en guitar. Og så skal jeg til at lege vocal coach. Vi skal have noget mere like. Det er det der like der. Det er fedt. Det er fedt. Er det hernede eller hvad? Er der samme telefon? Nej. Ja. Ja, så går jeg også. Ja, sådan et eller andet. Laver du ikke sådan en først? Jo. Du ved, hvad du skal. Ja. Vokalen eller fandme god. Jeg synes faktisk, det er rigtigt. Der er også sådan godt med liv, det er jo dejligt at høre. Så bare lige klippes til sidst der. Klippes lidt omklæden der. Det eneste der var det skulle der jeg i tredje vers der vi får den der vi så lavede om i går. Det der Morten Ebbe, skulle du lave en høj ind på det, eller det kunne du ikke lave? Morten Ebbe? Det gjorde jeg også. Ja. Jo. Lavede du det på den? Ja. Nå, det havde jeg ved ikke. Please show me who you are. I wouldn't deny you hit me twice, direct into my heart. Over again. You hit me over. Shut the hell up, I had enough. We can't be friends, this is how it ends. If you said please get down on your knees, all down low, baby, show me how you glow. 15. juli 2012. 2/4 af Lazy Jedi sidder i bil på vej hjem fra Aarhus. Vi har haft studiesession, som I nok ved derude. Og til alle jer, der har fulgt med på vores videodagbog, så er det her den sidste af 3, der vil komme fra den her studiesession. Der vil dukke en dokumentar op, mini-dokumentar op på et senere tidspunkt af året, hvor vi resumerer lidt på det hele. Live-sider og koncerter og alt sådan noget, det har I virkelig nok glæder til. Men for lige at vende tilbage til den her EP, vi har indspillet, den bliver udgivet. Den bliver udgivet på online distribuering, iTunes og Spotify, TDC, Play, you name it. iTunes i hele verden, sådan set. Og plus så vi kunne købe den ud til vores live-koncerter for den lille sum af 35 kroner. 40 kroner, hvis I vil have en plakat med en autograf på os. Så vi håber at se jer derude. Hvad så, dreng? Hvordan er det gået i dag? Super fedt. Super fedt. Det er gået fint, vi er blevet færdige. Ja, det er vi sgu. Og nu er vi kommet hjem, vi har afleveret alle vores ting, og nu skal vi hjem og sove, inden vi har en uges ferie, og så skal vi tilbage Så kører vi. på jobbet. Så forbereder vi lige vores 7 eller 8 sidste job, vi har indtil videre i år. Hvad byder foråret ellers på? Efteråret hedder det. Det byder på noget stafet for livet, noget Gemle ved Roskilde. Ja. Noget festival inde på Fyn lidt andet sted. Ja, noget musikkonkurrence der, og næste år,
Torp Sommerland på den store scene. Og det byder også på, at der kommer nye numre i støtgængst. I går ind på www.lazyjedi.dk inden Lars han vågner, og det skal være nu. Ja, søv lidt. Op og stå, Lars, vi skal hjem. Ellers så dør baby. Ja, ellers så dør.